Jeg er Cleo Denial, datter af mumien, den egyptiske prinsesse. Jeg var perfekt bevaret i mine mumiegevanter. Og nu er jeg teenage-dronning i al evighed. Min kæreste, du Skorgen, og jeg er det lækreste par på Monster High. Vær ikke jaloux. Nej, vær meget jaloux. Når jeg ikke forbereder mig på at skulle regere hele verden, er jeg anført for skræmmeholdet. Tro mig, at få mine piger ind på række kan være lige så svært som at regere et helt kongerige. I kan selv gå ind og se, hvor uendelig fantastisk jeg er. We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. Monsters, rocking your right to pride. We are monsters. Omdann skrald til rent grønt brændstof. Wow! Det må være... Gulias! Forkert, min. Den her hemstre gims sørger for, at jeg bliver dronning af den gale videnskabsdag. Tronen skal blive min. Cleo, det er ikke en trone. Jeg tror nok, jeg ved, hvordan en trone ser ud. Vandseffekt på toiletpapir. Gulia, hvordan kan du lade Cleo stjæle dit arbejde? Du bliver nødt til at sige fra. Ja, du er ikke Cleos tjenestepige, vel? Det er uretfærdigt. Du må gøre noget. Cleo er ved at få sig en lægerstreg. Tak. Mange tak. Ja, min opgave er overlegen. Tronen er min! Cleo, det er ikke en trone. Det er mit fysikprojekt. Et rehydreringskammer. Sig farvel til tør hud. Jeg håber, hun har sin fantastiske, ekstra holdbare, vandfaste mascara på. For det her kunne fortsætte hele dagen. Nej! Min ryg! Hvad? Hvorfor? Hvordan? Et sammentræf, der kun sker hver tusinde år. Det er både fredag den 13. og også den 31. oktober. Det er da umuligt. Langt ude, hva'? I dag er den værste uheldsdag nogensinde. Ja! Jeez! En storm og sort uheld. I hvert fald indtil klokken 3. Når klokken ringer, er det slut. 6 timer til. Bare rolig, slemminder. Jeg besidder nok i nørdens amulet, som beskytter bæren. Mig og alle andre, som er med mig. Dårligt held annulleret. Men hvis du bærer den, hvor er den så? Den passer ikke til mit tøj, så Gulia her holder den for mig. Åh nej! Det er hun! Det var forfriskende. Jeg tror ikke, jeg kan overleve til klokken 3. Kom nu! Til venstre. Nej, nej, ikke den venstre. Gør hun, hvad jeg tror? Hun er god. Du har ret, Gulia. Den passer faktisk meget godt til hendes tøj. Et tital for sejt. Udsejt! Jeg fortjener bedre. Jeg har læst hele aftenen. Herr Råden giver aldrig 12. Du kan ikke gøre noget ved det. Forkert. Den tilhørte farao. Jeg kan ikke lide kammen. Den giver mig overtagelsens magt. Er det en god idé at rode med den der, Cleo? Sagde din far ikke, alle de gamle idoler er forbandet? Jeg har styr på det. Herr Råden, jeg gjorde det totalt perfekt. Hvorfor fik jeg ikke 12? Jeg giver ikke 12-taller. Men jeg fortjener mere end 12. Du fortjener mere end 12. Der må være en bagside. Mistænkeligt. Måske bider det der bag. Ja, klart. Jeg har tjekket på det. Åh nej, alt for meget kø. Vi kommer for sent. Skal vi ved? Jeg begynder at holde af den her kraft. Aftens lektion.
have det sjovt. Cleo har brugt det i lån som et kreditkort helt uden loft. Ja, men hvad sker der, når regningen kommer? En fejlfri dag. I tøser bekymrede jer om ingenting. Der er ingen forbandelse. Jeg har totalt tjek på det. Hvad? Hvad er der galt? Ikke tjekket. Jeg har aldrig været til pyjamasparty før. Åh, pyjamasparty er bare det bedste. Nogle gange holder vi os vågne hele natten og snakker om alt. Og giver hinanden make-up på. Og ordner hinandens tånegle. Og taler om... Drenge! Sig mig, glemmer I ikke gargoyler til gargoyler? Hvad er det, der gargoyler til gargoyler? Cleos yndlingsselskabsspil. Vi spiller det hver eneste gang, vi sover sammen. Og jeg er faktisk ubesejret. 3, 4, 5. Et diabolsk dæmonkort. Tag 500 point. Du er ude. Er jeg? Yeah! Jeg mener, jeg tror, jeg går ud på badeværelset og græder. Ha! En bjergtråd ødelægger dit hår og make-up inden skolefotograferingen. Claudine er ude. Jeg må hellere gå ind i det andet værelse, inden jeg laver en scene. Du ved godt, at du stadig har et kort, du kan spille ud, ikke? Nå ja. Jeg har et dobbeltproblemkort, der betyder, at jeg kan tage enhver modstander med mig ud. Og jeg vælger Frankie. Så er der kun dig og mig tilbage, Abby. Din tur. Det ser ud, som om du er stødt ind i branden, der... Øjeblik, tak. Jeg har kongeligt reverseringskort. Vi bytter plads. Nu er du inde i branden. Hvad? Hvordan? Jeg kan ikke... Kan vi lige tage en kort timeout? Det var et godt træk, ja? Vi elsker gargoyler til gargoyler, men Cleo elsker at konkurrere. Det er et bedre træk at lade Cleo vinde. Hvad er pointen med at spille spil, hvis man lader hende vinde? En huleorktrolls sociale netværk. Vend den omgang. En kultyrtrollmand forbander dit skab. Ryk 5 felter tilbage. En trænømfe hacker din telefon. Tab 1000 point. Det er forbi. Du er ude. Jeg vinder. Åh, min rar! Endelig en værdig modstander. Vi skal bare spille det her spil hele aftenen. Lad os gøre det. Så Squatchy og Kadaver får deres nye efterårskollektion hjem i morgen tidlig. Og min komplekse handlingsplan vil sørge for, at vi bliver de mest moderigtige monstre på skolen. Hvorfor kan vi ikke bare komme her super tidligt og vente lige der ved skiltet? Det her er århundredets udsalg. Der er endda zombier, der kamperer ude på parkeringspladsen. Okay, nå, Draculaura, du er her. Claudine, du begynder her, hvilket placerer os i starten af køen, præcis når butikken åbner. Er I med? Ja. Må vi godt gå hjem nu? Ja, det er blevet lidt småsent. Nej, Sandra er lukket. Vi er låst inde. Lad os ringe til Julia og se, om hun kan hacke systemet og få åbnet dørene. Nej! Hvis vi åbner de døre, så risikerer vi at miste vores plads i køen. Vent! Vi bliver her i nat, og så står vi forrest i køen, når de åbner centret i morgen tidlig. Undskyld, drenge. Kom så, piger! nej! Se! De slap ind! Zombierne står allerede i kø til udsalget. Køen begynder henne ved det skilt der, ikke? Jo, men... Køen begynder bag ved mig! Giv dem nu bare det skilt, Cleo. Aldrig! Forretningerne skal jo til at åbne! Beklager, Slow-Mo. Jeg har skiltet, så jeg er den første. Han skal købe en gave til Gudja. Hvor romantisk. Nej! Mig! Det lovede jeg! Mig! Men Cleo, nummer 2 er okay. Nummer 2? Mig? Så er det nok. Dette afgudsbillede har teleporteringskraft. Alt, hvad jeg skal gøre, er at røre jer med den sådan her, og så... Nej! Sidst! Meget fint, Julia. I programmet i morgen er det så Cleo the Nile. Husk nu, Cleo, du skal gøre det efter hukommelsen. Ingen notater, ingen opskrifter. Okay, det er Nile-familiens opskrifter. Hejsa! Hvad? Fortæl mig det hele. Nej. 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 Ja, okay, måske.
Hvad sker der? Stil op! Jeg har ingenting! Gulja, jeg sætter virkelig pris på, at du lader mig bruge din rædselsbær, Sofie. Men jeg vil da aldrig kunne huske opskriften foran hele klassen. Hej, Sophia. Skara, hvordan var telepatilejren? Bedre end ord kan beskrive. Jeg tænker på et tal imellem 629. Skræmmende sej. Skara Screams er jo telepatisk. Ja. Jeg kan give hende Guljas opskriftskort, og så kan hun læse dem op for mig fra et andet værelse. Skara er en sej pige, men at høre alles tanker gør det svært for hende at koncentrere sig. Alt hvad hun skal gøre er at læse, hvad der står på kortene. Hvad kan der gå galt? I dag vil jeg lave min verdensberømte rædselsbær-soufflé. Okay, Skara. Læs ingredienserne for mig. Okay, 4 kopper sødmælk. Og vi tilsætter 4 kopper sødmælk. En enkelt æske friske økologiske rædselsbær. Den pige var så varm, at jeg måtte køle hende ned med 1 liter flydende nitrogen. 1 liter flydende nitrogen. 1 liter flydende nitrogen. Nummer 24 må heller passe godt på i aften. 24 kopper mel. 11 slå op armbånd og en smartphone. Nu sætter jeg så det hele ind i ovnen, og så er der kun få minutter til mumsetid. Og nu venter jeg bare på mit 12-tal. Alle sammen ud herfra! Den vil eksplodere! Jeg tænker, at du er ulykkelig. Det kræver ikke nogen tankelæser. Hvor skal I piger hen? Hvert år arbejder vi piger på kistebønnen, uden at få løn for det. Al overskud går til et sejt velgørenhedsprojekt. Jeg har rekorden i at skaffe flest penge. Indtil i dag. Helt ærligt. Åh nej, ikke igen. Den her holder styr på, hvor mange penge vi har indsamlet. Vi vil gerne nå herop for at slå sidste år. Men vi vil gerne herop for at slå Neferas rekord. Vores første kunder! Jeg skal have en lille sukkerfri vanillefrancatino. Jeg tager en Monster Triple Espresso med chokoladekrømmel og 2 skud hvid chokolade og skumfiduser. Tak. Vi har næsten nået resultatet fra sidste år. Neferas rekord bliver simpelthen slået tilbage til oldtiden. Din rekord får vist brug for bandager, Nefra. Jeg tvivler. Den her lille sag kalder jeg Cleos lykkesamulet. Din ordre! Nefra! Vi har vel ikke slået Neferas rekord? Vi skylder faktisk penge væk for alle skaderne. Der kan man tale om en total fiasko. Det er for sent. Vent, du giver dig ikke op, gør du? For at slå hendes rekord skal vi servere over 500 kopper kaffe på en time. Jeg kender ikke engang så mange monstre. Men sammen gør vi! Din ordre er klar. 106 og 109. Jeg forbyder jer. Gå derind. Stop! Au! Hey alle sammen. Vi slog sidste års rekord. Woo! Ja! Yeah! Vi sender vildt mange penge til velgørenhed nu. Ja! Yeah! Yeah! Nå, det viste sig vist at blive din ulykkesamulet, hva? Ikke fortjent det! Nu stopper du! Du skylder mig så! Beklager! Betragt det som haven! Du ødelagde den! Jeg tager den! Nej, jeg tager den! Det er til mig! God aften, piger. Det er jeres bedste mumie. Det er til dig. Hun har bare ikke at komme på besøg. Jeg kommer på besøg, og når jeg kommer, vil jeg forære min dyrebareste skat. Skat? Til det barnebarn, der viser, at hun elsker mig højest. Jeg skal nok vise bedste mumie, at jeg elsker hende højest. Jeg elsker hende højest! Forbandelse ramme dig, Nefera. Jeg ved, at bedste mumie samler på de her gamle krukker. Ved du, hvad hun også godt kan lide?
bowling. Oh, wow! Jeg forærer hermed min dyrebareste skat til det barnebarn, der har vist, at hun elsker mig mest. Nefra. Ja! Ja, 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 ja! Nej! De dødes hund. Oh, han elsker dig bare. Det bliver bare en helt fantastisk aften for dig, Gulia. Dit første kys. Men det var, hvad du sagde, at Slowmo havde sagt, at han ville kysse dig på vores dobbeltdate. Det gælder om ikke at fremtvinge det. Takker, bare vær dig selv, så kan intet gå galt. Min fars værdifulde statue! Vi må have udløst en forbandelse, der fik os til at bytte kroppe! Åh nej! Nu er drengene her! Luk op! I kan bare komme ind! Vi kan ikke lade Slowmo kysse dig! Mig! Cleo! Vi kommer! Vi må løse det her hen ad vejen! Hvad vil I piger have? Er du ved at blive syg eller noget? Hvad med en stor kop te, Gulia? Støn. Støn. Koffeinfri. Tjek i min taske. Se om der ligger noget, der kan bryde forbandelser. Jeg er ligeglad med, hvor dumme du synes, de lyder, Gulia. Hvad? Mand, hun er helt vild med dig. Hvis vi kysser dem samtidig, så bliver det ikke akavet. Jeg ved, hvor meget dit første kys betyder for dig, Gulia. Det må vist bare blive en anden gang. Ja, mig selv! Kysene må have ordnet det, Gulia. Cleo! Den hedder Fluorescerende Skrig. Kommer du for sent til at bage velgørenhedskager, fordi du skulle lægge neglelak? Den her neglelak er lavet af ekstrakt fra en kæmpe muteret blæksprutte. Ingen prøvesmagning, før du har hjulpet til. Ja, okay. Men hvis jeg flækker en negl... Heldigvis ringer det. De kager, jeg har brugt tid på at bage. Hvad var det? Ah, det er min kage, dig monster! Vi bliver pigernes første kagekunder. Ah! Wow. Det er tid til at forstene den kage. Det er ikke slut endnu! Stop for livet, Gil! Du gjorde det! Se! Gjorde jeg? Det gjorde jeg! Jeg bagte den klump! Tag den, dig dreng! Jeg blev vild, baby! Godt så! Se, hvad jeg fandt. Det er min neglelak. Var neglelakken skyld i alt det her? Fjern så det her rod med det samme. Vent! Hvordan gør man? Tja, god appetit. I det mindste er der chokoladestykker i. Er der nogen, der ved, hvordan Twilas hoveddør ser ud? Det er den her. Twila bor altså virkelig fedt. Bare vent og se. Hej, piger. Kom indenfor.
Tusind tak. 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 Hvor er her fedt, Twyla. Det er bare så meget dig. Far, du aldrig vild. Nej, det er nemt nok, når man først har vendet sig til det. Vær forsigtig med æsken. Det er min fars, altså bøgemandens. Du har faktisk ikke lyst til at åbne den. Jeg henter lige lidt snacks. Cleo, Twyla sagde, at det var bedst ikke at åbne æsken. Det er ikke, fordi jeg er flabet eller nysgerrig og bare sådan åbner den. Okay, jeg lurer bare en lille smule. Hvem har lukket Marvikne ud? Det kan have været hvem som helst. Twyla, kan du få dem ned i æsken igen? Jeg aner ikke, hvordan. Jeg klarer det her. Hør her, Marit. I kan godt hoppe ned i den æske igen, og det skal være nu! Se selv. Ah! Her står der. For at få mareridtene tilbage i æsken, skal man sige det magiske ord. Hvad er det magiske ord? Abracadabra. Hokus pokus. Tada! Trylle, rylle ned i æsken. Det er nyttesløst. Flyv så ned i æsken, Marit. Jeg beder jer. At sige bede om er vist det magiske ord. Jeg sagde det jo. Hey, det var sjovt. Jeg har en idé. Lad os åbne flere af fars æsker. Nej, faktisk synes jeg, vi skal blive her og lave lektier. Jeg beder dig.